Hej så, og velkommen til en ny video, venner. Det er tirsdag, og hvis I kan se videoen fra i søndags, var det var 10 hurtige, så hop ind og se den. Der er selvfølgelig link op i kortet, eller så er det bare lige hop ind og, og se den. Det var en super god video, og ikke sidste gang, vi lavede noget med Philip. Og så skal vi selvfølgelig også sige tak til Faxe Conny, som har været så søde og giver os lidt lækkert drik til, når vi sidder og forbereder videoer og optager, og ja. Tusind tak til dem. Og så husk, at der stadig er merch til salg på First Create. Det er lige reklameblokken, der kommer nu. Det kommer altid fra udsendelsen, også når man ser fodbold. Men vores He-Man merch er altså stadig til salg ind på First Create. Så hop ind og tjek det ud, venner. Der er ikke super mange tilbage. Så hvis man skal have fat i dem, så er det altså ved at være tid. Og sagde Johan jo også, at vi lavede en giveaway for vores medlemmer i sidste uge, og vi vil trække den i dag. Så det har vi selvfølgelig gjort, og I ser selvfølgelig få lov til at se, hvordan det foregik. Så Mathias Winter, tillykke med det nye FIFA. Du må lige skrive til os ind på Instagram, og så skal vi selvfølgelig nok få fikset det til dig, når det engang kommer ud. Så stort tillykke til dig, Mathias, og til alle jer, der ikke vandt, bare vent. Der skal nok komme en masse fede giveaways i fremtiden, så det skal nok blive fedt. Og det giver selvfølgelig også i andre muligheden for, hvis I ikke allerede er medlemmer, at I kan stadig nå at blive det endnu, fordi der kommer en masse lækkert i fremtiden. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang med videoen, og det bliver sådan lidt sensationssøndag-agtigt. Jeg har fundet lidt forskellige ting, der er sket den forgangne uge, og nogle nye regler og sådan lidt, som jeg synes var lidt interessante, og som jeg måske ikke synes, at der er blevet snakket så meget om i de danske medier, så noget af det er blevet snakket rigtig meget om, men der vil jeg gerne give en update om mit take på det. Så det tænker jeg egentlig bare, at vi skal i gang med. Og det første, det var altså noget, jeg snakkede om i sidste uges sensationssøndag. Så ja, det er vel sådan noget 9 dage siden. Og der snakkede jeg også om, at Maguire, han var blevet anholdt i Grækenland på grund af noget overfald. Og der er han altså i den forgangne uge blevet kendt skyldig i groft overfald, at modsætte sig anholdelse og så forsøge at bestikke politiet. Og den er ikke helt god, vel? Han er blevet kendt skyldig, og han har altså fået 21 måneder, 10 dages betinget fængsel. Men han har altså valgt at anke dommen, og det vil så sige, at man går videre til en lidt højere ret, hvor man så kan... Der skal komme en ny dom. Så reelt set er han jo stadig uskyldig, selvom han er blevet kendt skyldig. Det her retssystem, det er sådan et retssystem, det er så forvirrende. Men det har blandt andet gjort, at han er blevet fravalgt fra Englands landshold. Jeg synes, det giver fin mening. Der har været rigtig meget snak om, hvad der skulle ske med Maguire, hvad der ikke skulle ske med Maguire. Men indtil videre, så er han jo skyldig, og United, de siger blandt andet det her. Det betyder, at Harrys straffetest igen er ren, og han formodes at være uskyldig, indtil andet er bevist. Og det kan jeg godt forstå, og jeg kan sagtens følge dem i det. Jeg glæder mig til at se, hvad United de gør, når der reelt set kommer en dom, som ikke bliver anket af nogen. Om man så er skyldig eller ej. Fordi hvis han bliver skyldig, så skal han jo nok ind og sidde. Og så tror jeg, han er færdig i United. Lad os sige, at han bliver uskyldig. Hvad skal der så ske, for han er kaptajn for United? Så kommer han til at fortsætte at være kaptajn, og hvor meget skal han spille, og hvor lidt skal han spille? Det synes jeg bliver spændende. Jeg tror, hvis han bliver dømt uskyldig, så tror jeg ikke, at det kommer til at have de store konsekvenser for ham. Han skulle blandt andet have spillet mod Danmark i Nations League, men han er blevet fravalgt igen fra den engelske truppe. Og der må I jo skrive noget i kommentarfeltet, hvad I havde gjort, hvis I var Manchester United ledelse og Ole Gunnar. Hvad I havde gjort, hvis en af jeres spillere var blevet anholdt og reelt set sigtet for 21 måneders fængsel. Derudover så er der kommet en ny regel i Superligaen til den kommende sæson, og det er så en regel, som godt kan gå hen og få nogle konsekvenser for nogle specielle bestemte personer, skal jeg nok hellere sige. Og det er altså, at indtil videre, så har det kun været spillere, som kunne få sådan opbygget karantæne. Altså hvis man fik et gul kort, 3 kampe i træk, så får man jo x antal spildags karantæne. Men det kan trænere altså også gøre fra nu af. Og det kommer til at være interessant, fordi indtil videre, så har en træner reelt set bare kunne få gul kort hver kamp, uden der er sket så meget ved det. Det er først, når de får det røde og bliver bortvist på stadion, at de så har fået spilledags karantæne. Men sådan kommer det altså ikke til at være nu. Det kommer til at fungere på den måde, at man kan få sagtens få gode kort som træner, og så kan man altså få 3, 4 eller 6 point, alt efter hvor grov den her forseelse den er. Og
Så ifølge rygterne, og det er Tipsbladet, der mener det her, der hvis man får 19 point i alt, så får man altså karantæne. Så det bliver spændende at se, hvor mange træner, der reelt set kommer til at skulle se kampen fra tilskuerpladserne, eller slet ikke må være på stadion. Jeg tror blandt andet, at Sønderjyske-træneren Guldklæden, han godt kunne komme til at få lidt problemer, fordi han får altså skrevet på gule kort sammen i løbet af sådan en sæson. Så det bliver spændende at se, hvor meget det kommer til at påvirke Sønderjyske, og om der er nogle trænere, som kommer til at lægge deres stil en lille smule om. Det kunne jeg godt forestille mig. Måske Guldklæden. Men det er jo spændende, og jeg synes, det er et fedt tiltag. Fordi selvfølgelig skal trænerne heller ikke bare kunne brokse og være svinske, uden at det skal have konsekvenser. Så super godt tiltag. Det kan jeg godt lide. Og derudover, venner, så husk, at jeg teaser for den lige før. Der er Nations League i de kommende par uger. Og det er altså vores nye landstræner, Juhlmanns, første kampe for Danmark og med Danmark. Og vi skal have altså nogle svære opgør. Vi skal blandt andet spille mod Belgien hjemme og England hjemme. Så det bliver spændende at se, hvad Danmark kan gøre. Jeg tror, at hvis Danmark skal vinde over de her hold, så skal det være nu. Fordi der er så mange af de store stjerner, som har haft sommerferie. Det er der også mange af danskerne, der har. Og så alligevel ikke. Der er også et par stykker af dem, som har spillet de seneste stykke tid. Hvis Danmark skal vinde over de hold, så tror jeg altså, det skal være nu. Og det vil ikke være skidt, hvis man ikke vil få hævet to hjemmesejre imod så gode hold. Og så husk selvfølgelig, venner, hvis I mangler kampe, I gerne vil se i løbet af ugen, så ligger vi altså 7 kampe, vores ugens anbefalinger, op hver mandag inde på Instagram. De rører op inde på story, og hvis man så ikke lige får set dem mandag, så ligger de under højdepunkter inde på vores profil. Så der kan I jo skynde jer endnu og se de kampe, vi anbefaler til de næste 7 dage. Der står blandt andet, hvad det er for en kamp, hvad for to hold det er, hvornår den bliver spillet, og hvor man kan se dem. Det skriver vi altid, hvis det er muligt. Så husk at gøre, når følge os på Instagram. Så den sidste, det er lidt en transfer saga, og det er jo ikke fordi, jeg skal høre, når vi transfer torsdag det her. Men jeg synes alligevel, at det her det har været så stort og fyldt så meget i de danske medier den forgangne, det vil næsten 10 dage. Og det er selvfølgelig rygterne omkring Pione Sisto, fordi han var jo mere eller mindre FCK-spiller. Han havde jo siddet i parken, han manglede bare, reelt set bare lige at skrive under på en kontrakt med FCK. Men han valgte altså at udvandre fra de her forhandlinger, fordi at Midtjylland efter sine skulle være kommet med et bud i 11. time, og det betød sådan sidste minut. Så tænkte man, okay, jamen, så hvis han, Midtjylland kan få ham til at forlade FCK's forhandlinger, så må den jo være god nok med Midtjylland. Og det virker det, som om den ikke er, fordi den er selvfølgelig optaget tirsdag formiddag. Og mandag aften, der går rygten altså på, at Pione Sisto er tilbage i Celta, og ikke har skrevet under med nogen klubber. Han skulle være i gang med at få lavet noget COVID-19-test, så han kan komme ind omkring truppen igen. Og det skulle Celta Vigo altså ikke være helt tilfreds med. De havde gerne set, at Pione han var røget afsted, eftersom at de egentlig var enige med FCK om beløbet, og man bare manglede de sidste personlige ting. Og jeg tror, de havde regnet rigtig, rigtig meget med, at han var blevet skibet afsted. Han har ikke været helt i god jord siden ja, slutningen af marts måned, hvor han altså valgte at køre hjem til Danmark og først fortælle klubben om det, mens han var på vej, at de ikke kunne nå at stoppe ham. Så han er ikke i helt god jord dernede, og jeg tror altså, at det er derfor, at Celta Vigo de rigtig, rigtig gerne vil have sendt ham afsted. Og igen mandag aften, der tror jeg, der var mange Midtjylland-fans, mange fans i det hele taget, der regner med, at den faktisk var god nok, fordi Midtjylland, De smider lidt teaser op på deres sociale medier, især selvfølgelig screenshots af det her. Først så teaser det vist for, at der kommer en teaser om et kvarter. Det er vist klokken 8. Så kommer der en teaser. Så går lidt tid igen, så teaser det for, at der kommer en ny teaser klokken 9. Og så er det endnu en video, som så viser, at der kommer noget om 3 dage. Og hvad jeg tror det er, så tror jeg bare, det er Midtjyllands nye trøje, som der bliver lagt ind. De har fået nye hovedsponsor, Arbejdernes Landsbank. Og det foregår sådan mere eller mindre ind i en Arbejdernes Landsbank, det her. Der er mange, der mener, at der er en mand, der står sådan her ude for lufthavn. Der er nogen, der mener, at det er Pione Sisto. Og han bliver offentliggjort sammen med trøjen. Og jeg tror ikke helt på det, for at være helt ærlig. Fordi det var ikke super lang tid før, at Midtjylland skal spille Champions League-kval mod Young Boys. Og Young Boys er et godt hold. Og jeg tror, hvis man gerne vil have Pione Sisto med til det her... Jeg ved ikke, om man kan nå at registrere ham til den næste spilrunde. Jeg ved ikke, hvornår den ligesom lukker i.
Men hvis det stadig ikke lader sig gøre, så er de næste 3 dage altså meget dyrebare, at han ikke kan træne med. Så jeg tror ikke på, at det er en teaser for Pyrrhus sidste. Det ville være godt lavet af dem. Det ville være sindssygt godt lavet af Midtjylland, hvis det her det var både en release af Pyrrhus sidste og deres nye trøje. Fordi det var noget, der ville give omtale, både til deres nye trøje og selvfølgelig til Pyrrhus sidste. Men igen, der kan jo skrive ned i kommentarfeltet, hvor I tror, han ender henne. Der har været mange sjove rygter. Jeg tror næsten gerne, jeg vil garantere for, at han ikke kommer til FCK. Det virker som om, man har brændt sin bro der, og det er altså ikke kommet til at ske. Men i hvert fald, venner, tusind tak, fordi jeg sidder med. Husk, at på torsdag, der er det Johan, der er tilbage med transfer torsdag. Og der sker altså mange sjove ting lige i øjeblikket. Så husk at se med der. Husk at følge med på Instagram, for der kommer altså hurtige opdateringer, der gør herinde. Så I må have det godt, venner. Vi ses. Thank you.